bare skulle gå videre. Jeg har sådan en motorcocktail. Skulle brænde den af. Vi venter, når færdig med at gå. Altså, jeg kan ikke ramme noget, når den går sådan her. Så må jeg gå rundt på luller her, indtil han stopper. Jeg kan ikke huske, hvordan man rammer på den der. Stop, så skal jeg ikke tage tæt på. Så er jeg efterlyst igen. Deroppe er startet, oppe på toppen, kan gå derop igen, jeg tror ikke, de kommer derop. Så stopper han op, så kan man ikke bevæge ham, så stopper han bare op et halvt minut. Hvis det var på en motorvej, så bliver han kørt ned. Eller hvad med, hvis de ser mig her, må du være med at gå hen og kigge på dem, jo. Nej, de kan ikke se så langt. De kan kun se der, hvor der er blot. De er dernede ved bilen, men det er godt, de går med det, kører de. Går ned igen her.
så man kan tage en taxatur herfra hen til den anden side. Man skal lige stoppe med at gå. Så må tage en taxa herfra, så dertil. Cab here as soon as possible. I'm sending one out right now. Sounds good, thanks. Og man kan lave en taxa, så kan man jo nok så. Bare lige rundt der. Når taxaen ikke kommer, så skal man så lige dreje vivet rundt, så står den bag en lige pludselig. Taxier, de popper sådan, de spawner sådan tæt på. Det er ikke sådan, man kan se dem langt fra. Man kører ud fra hovedvejen, man kan se dem på kortet. De er der sådan lige pludselig. Det er ikke altid, de kommer. Lad os komme videre. Jeg er ikke rigtig kommet videre i dag. Men vi går derhen, så det der waypoint kommer væk.
Så waypointet væk. Lad os gå videre. Så det er bare ned her igen, og så hen til den der diner med den der lyserøde dinosaurus klog der, så er der måske lys, vi går ned i gruskoven, men ikke når der er mørkt, og der er lang, altså inden jeg når hernede til gruskoven, så kan der både nå at blive lyst og mørkt igen, ja. Tag taxa ned til fabrikken, så bladrer jeg rundt der. Ned til den der diner, som så noget lyst, tag en taxa til fabrikken derfra, og den der dinosaur diner. Dinosaurus. Og inden jeg når dernede, så kommer der altså en ny tog. Kommer altså hver anden minut. Jeg kan godt lige nå over det her, men der kommer et bag ved mig rimelig hurtigt efter jeg er gået der. Når dernede på vejen over mit hoved, jamen, så er der to allerede. Simpelthen morgen. Men nu er vi kommet videre, vi er ikke rigtig kommet så meget videre. Vi måtte tage derop en anden dag og rende rundt på den der fabrik og bruge et par timer ved. Så
og det passer sådan mere med, at der er sådan lys på går til grusgrav, kunne lige gå rundt der. Så hvad er grusgrav? Så op til 1 time og 18 minutter, så der er 1 time tilbage. Og hvis klokken 23 skal stoppe den her genvideo klokken 11. Men jeg har jo ikke strøm nok i min kamera, jeg kan sidde og optage 10 timers dansk video. Så om en time, må jeg lige tage en pause. Så må jeg kopiere og så oplade det her, så må jeg lige så måske tage lidt at spise, og så bruge det andet kamera, så må jeg lige finde ud af, hvad jeg gør. Og om jeg gider fortsætte, og så må jeg måske bare stoppe det her i aften. Nej, så må han bare stå en time eller to et eller andet sted og glo. Til kameraet er faktisk også at styre på alle de mange videoer. Rick's Diner Free Coffee.